Velkommen til formand for Optimistisk Fremtid, Anders Andersen. Tak skal du have. Anders, vi havde tænkt os at interviewe dig i dag, fordi vælgerne godt tænker sig at høre, hvordan det er din hverdag, den går, når du får fri fra arbejde. Jamen altså, det er tit rigtig hårdt på arbejdet, men så er det tit, at mig og nogle af de andre medlemmer af partiet og mine kollegaer går ud og spiller basketball. Spiller en masse hyggebold. Vi har egentlig tænkt os at lave et hold på et tidspunkt, men det bliver bare sådan noget hygge i stedet for. Ellers så drikker jeg tit en øl med nogle af mine kammerater. Men det bedste er, når jeg kommer hjem til min dejlige hund Wuffe, som altid er glad og frejdig og render rundt ud på græsplænen, når jeg kommer hjem. Og ellers så er det dejligt at komme hjem til kæresten. Det er rigtig hyggeligt, og så laver vi noget god mad, eller bestiller en pizza, alt efter hvor hård dagen har været. Ellers så er det tit om aftenen, jeg bliver nødt til at bruge en time til 2 timer på at opdatere mig på alle de nye ting, der skal i verden, og så jeg kan snakke om det næste dag og se, hvad de andre partier har forberedt. Ja, tak for det, Anders. Det var det, vi skulle bruge. Men tak skal du have. Men jeg har lidt travlt, jeg bliver nødt til at løbe. Ja, det